Yep, så er motorcykelklubben samlet. Prøv lige at se her. Det er bare den lokale Harley-klub, der går amok. Ja. Hej. Der er den. Det var den der. Er den ikke totalt fed? Fuldstændig. Jeg så den over ved hotellet i morges, mand. Altså, det der, mand, det er i nummer uno. Det ligner sådan en Knight Rider, du vil bare i motorcyklen. Det er bare så cool. Den er simpelthen, ja, nummer et. Ja, det var så lige det lokale Harley-team, der rykkede sammen her på stranden. God vejr.